Nu skal vi møde en ung mand, der har gjort sig fri af druk og billige scoretricks. Det lyder måske frelst, og det er det også. Han er nemlig missionærmedhjælper. A lot of people here don't understand what they say in West Jutland. Torben Manø er vestjyde på særlig opgave i Nakskov. Jeg er tilknyttet en indremissionær i Nakskov. Som missionærmedhjælper deler han og missionærparret Mogens og Dorte Mågaard rundhåndet ud af både tid, varme og hjerterum. Til stor glæde for især de lokale teenagere. Vores hjem er åbent for dem, og vi bruger det, og de bruger det, og vi er glade for, at de kommer. Og hvis de har brug for en gang mad, så får de mad med. Men aftenens gæster er fra USA. De rejser rundt i Danmark i et år for, som Torben Manø, at vise verden, hvordan det er at være ung kristen. Dybest set så er det der med at være forbillede, ligesom Jesus i sin tid var forbillede, ikke? Efter middagen går turen til Sankt Nikolaj Kirke til lovsangsgudstjeneste. Som kristne så har vi noget at sige tak for. For din skyld og for min skyld. Det er om noget værd at fejre. Og det er det, vi skal gøre i aften. Det er 6 år siden Torben Manø gik på landbrugsskole i Indre Missions Bukke, Lemvig, og selv så lyset. Nu prøver han af samme vej at hjælpe andre. I want to form 5 groups now. Når man tænker på den gamle Always Ultra-reklame, hvor man siger, hvor hende der pigen, hun sad og sagde, når jeg skal gå rundt og have det godt, synes jeg også, du skal gå rundt og have det godt, ikke også? Jamen, så får jeg lyst til at vise andre mennesker, hvad kristendommen går ud på. En ny dag er født, og Torben Manø og de amerikanske sangere gør et stop hos 9. klasserne på Stensved Skole ved Vordingborg. Jamen, hvis nu vi tager fat I gamle dage var det ordet, der skulle indfange nye trosfælder. Nu skal der andre midler til. Men i dag, der kører det på den måde, at det gælder om at prøve at blive venner med mennesker. At få et tillidsforhold. Vise, at man holder af dem. Sige, jeg vil dig. Det er ikke bare, du er ikke bare et missionsobjekt. Jeg vil gerne være ven med dig. For kristne er de på en skala fra 1 til 10. Og for Torben Manø er det blevet den naturligste ting i verden at missionere, for han savner ikke sit gamle liv. Nu er jeg fri for at drikke 10-15 bajer fredag og lørdag aften. For ligesom at have noget socialt samvær, for ligesom at være respekteret eller accepteret. Nu er jeg fri for hele tiden at være på jagt efter hende den lækre, som alle er på jagt efter. Fordi at det er ikke det, der kommer an på. Det er Torben Manø inde bagved, det drejer sig om. De er meget forståelige. Foreløbig er det blevet til 6 gode måneder med nyt liv i klubben for teenagerne. Men rigtig missionær, det er Torben Manø ikke. I hvert fald ikke nu. Det tror jeg ikke, men jeg tror, jeg har et kald til at arbejde med mennesker, måske også inden for de kristne. Men det her det er sådan en måde at prøve det lidt af på. Nogle gange, ikke altid, så synger vi også fra bordet. Ved I egentlig, hvorfor at vi synger bordvers? Fordi I er kristne. Fordi I er kristne. Ja, det er meget godt. Kristne, de synger bordvers, gør de. Det er jo en bøn faktisk, som man synger. Og det er en tak til Gud, fordi at vi har fået lov til at spise os med en gang til. We wanna thank you very kindly for the good food. We wanna thank you very kindly for the good food. We wanna thank you very kindly. Vi bliver ved de unge. Nu skal vi møde nogen med ganske andre